Mangler der ikke sådan en knap her? Okay, det er ikke en app. Der kommer bare sådan en tilbage-knap her. Så trykker jeg på, jeg vil gerne have en trøje. Så trykker jeg på trøjer. Så kommer der billeder af alle mine trøjer. Så kan jeg så vælge, hvad fanden jeg vil have, så finder den det frem. Det er smart. Så skal vi have fundet vinderen. Og vi må indrømme, at det har været helt vildt svært at finde en, fordi at alle idéer, de var bare skide gode. Men vi havde tre idéer i hjernen, som vi synes der var... De var simpelthen bare gode, synes vi. Så dem... Og vi kan lige se de tre grupper, og det var gruppe 2, og det var gruppe 5 og 6. Men vi skulle jo finde en vinder. Og vinderen, det blev gruppe 2. Så trykker jeg på trøjer. Så kommer jeg ind, hvor der er billeder af alle de trøjer, jeg har. Altså på tablet. Der er billeder af alle de trøjer, jeg har. Så vælger jeg så, jeg vil gerne have den røde trøje. Så trykker jeg på den røde trøje. Så kommer der min røde trøje fra skabet. Fordi den har en lille chip på sig. Vi har opfundet en stol, der kører på motor. Så kører den bare ind rundt ind i huset. Det er en massagesæt, hvor der er varme og så musik. Vi har så lavet et vækkeur, som både toaster brød og passer sin jokes og kigger ind op, selvfølgelig. Det er sådan en, der smører ens mad. Det vi vil prøve at vise jer nu, det er, hvad der sker, når man tilsætter brændt og hjælpe sammen med det andet. Så vi tager lige noget sikkerhedsudstyr på, så det hele er i orden. Grunden til, at vi tager handsker og sådan ting på, det er, fordi vi bruger 38% brændt og hjælpe. Det, man har hjemme i huset normalt, det er sådan en 0,2% eller sådan et eller andet. Så det er ikke så farligt. Men hvis vi starter med, hvis vi starter med den frosne lever her, så kan vi se, så skulle vi gerne se, at den reagerer lidt langsommere end med den anden herovre. Så det vi gør, vi hælder brændt ølle ned i. Og så skulle du gerne se, kan I se, det stiger lige så stille. Stiger lige så stille. Det er sådan, jeg vil sige. Og hvis vi så prøver at hælde i heroppe den anden herovre. Så går det lidt væsentligt hurtigere. Jeg tror, det går meget.